Hej. Inden videoen starter, så vil jeg lige hoppe ind og advare dig. Jeg lyder lidt forkølet i videoen, det er fordi jeg er rimelig forkølet lige her. Når jeg optager videoen, så undskyld, hvis jeg lyder lidt forkølet. Jeg håber alligevel ikke at klikke en lille video. Jamen, hej og velkommen til den her video. Lidt anderledes video igen. Det er fordi, ja, nu tænker jeg lige, jeg skal optage en video. Jeg skulle så optage. Så I må rigtig gerne skrive ned i kommentaren, hvad I tænker, at jeg kunne optage. Og så ser jeg på det, og så får jeg snart optaget noget. Det lover jeg. Så I må have det godt, og nu optager jeg det her på en fredag. Så god fredag. Og husk at subscribe. Det er vigtigt.